sidste jeg husker, det er sådan indersiden af en stor helikopter med en masse fremmede mennesker om mig. Og så vågner jeg på felthospitalet et par timer senere. Jeg falder ned på ryggen i det her bombekrater og begynder at råbe på hjælp. Da de bærer mig væk, der ser jeg min støvle sådan ligge i sandet, og den følger jeg ikke med. Selvfølgelig har det konsekvenser, fordi det er et ekstremt arbejde. Men det er trods alt bare et arbejde, som danske mænd og kvinder udfører.